Spiser du slik? Det har jeg spist meget af førhen, men jeg har ikke spist det i 2-3 år nu, eller længere tid. Netop af den årsag, at der er MSG-tilsatte stoffer i. Og det er ikke særlig godt. Jeg bliver syg af MSG, og det er generelt noget, du skal undgå. MSG-tilsatte stoffernes navne kan være citronsyre, maltodekstrin, dextrose, pektin, glukosesirup. Det er nogle af navne, der er i slik, men også gelatine. Og USA er ret informeret faktisk omkring, hvad MSG er, og hvilke navne, der er skjult MSG, altså dem, jeg lige nævnte. Fordi det er ikke alle, der ved, at det er MSG. Men du får lige et link nedenfor her, du kan se selv til hvad andre siger omkring det. Så det er ikke kun mig, der siger det her i Danmark. Men du kan se her blandt selvstikket fra Little A. Og så husk på, alt blandt selv slik, Haribo, Kino, altså alle slikmærker indeholder MSG. Og ifølge forskningen, som jeg også har nævnt mange gange her på min kanal, så er det linket til neurologiske lidelser og hjerneskade. Det er det, forskningen siger. Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg skal blive med at gentage mig selv omkring det, men jeg håber, at I derude forstår alvoren. Og jeg vil sige, at min vægt er faldet drastisk, også ind, når jeg ikke indtager MSG, fordi jeg tager på af MSG og kan ikke tabe mig i vægt på MSG. Så MSG er noget, der gør dig syg, så giv det ikke til dine børn. De har heller ikke behov for MSG, og faktisk ifølge forskningen, så kan en tilstrækkelig stor dosis MSG give dit barn et hjerneskade. Og ifølge forskningen, så har vi i forvejen MSG i vores hjerne og i vores krop. Vi har ikke brug for yderligere tilsat. Og ifølge forskningen, så er mennesker 5 gange mere sensitive over for glutamat, altså MSG, end nogen anden kendte dyrearter. Vi er 20 gange mere sensitiv end rhesusaben. Så vi er den mest sensitive i forhold til de her hjerneeffekter, man kan få af den her excitotoxin, altså MSG. Så hvad siger du til det her? Har du noget, du gerne vil sige? Så kommenter gerne nedenfor. Og så håber jeg, at du undgår slik. Så giv det ikke til dine børn. Køb det ikke. Det du kan gøre i stedet for at undgå slik, det er at lave din egen slik. Altså, du kan spise dadler for eksempel. Med juledadler. Nødder. Bare lidt nibblet, inden du bruger dem. I 5-8 timer, så du lige fjerner fytinsyren først. Og frisk frugt. Du kan putte citron. Eller du kan også spise tørret frugt. Men jeg vil ikke anbefale altid at spise tørret frugt på grund af det høje frugtsukker, der er i. Men jeg vil ikke klart sige, at lidt tørret frugt og de andre ting, jeg nævnte, det er bedre, end du spiser slik. Så lær dine børn nogle gode vaner, i stedet for at det er fredagsslik hver uge. Det gavner ikke. Og du kan selv undersøge forskningen. Det er sørgeligt, ikke? Og måske findes de rigtig, rigtig mange forskellige produkter i Danmark. Og jeg smider et link nedenfor her, til hvor du ellers kan se omkring, hvor der ellers er MSG i. For det er altomfattende, kære folkens. Det er altomfattende. Og det skal ikke blive ved sådan her. Men følg gerne med her på min kanal og se mine daglige videoer. Og du kan læse mere ind på ninasjensuniversitet.dk. Og vi ses i den næste video.